Jeg hedder Camilla Strøm, og jeg er læge i anæstesiologi. Og jeg skal snakke om, om man simpelthen kan være for gammel til at skulle have intensiv terapi. Og jeg gad godt at starte med lige at høre jer. Synes I, man skulle lave en aldersgrænse for, hvem vi tilbyder intensiv terapi på for eksempel 90 år? Op med hænderne. Der er sådan nogle enkelte ind imellem. Fordi alder er jo bare et tal. Eller er det? I den her præsentation vil jeg hovedsageligt tale om de lidt ældre, dem der er over 80 år, fordi vi ved, at vi efterhånden ældes meget bedre. Vi har flere gode, aktive leveår som pensionister. Og vi hører en masse historier også om succesfuld aldring. Det her er et eksempel. En britisk tandlæge, der har levet i Schweiz, måske derfor han havde et dejligt pensionistliv, han begyndte at bodybuilde i en alder af 85 år. Og siden da, der har han gjort en karriere ud af at lave det ene Ironman efter det andet nærmest. Bodybuilde, ro og så videre. Men det der sker, han laver en fantastisk TED-talk, da han er 95 år, som jeg kan anbefale, 2 år efter. Der til trods for, at han står der sprudlende af vitalitet, der dør han. Og han dør af hjertesvigt. Og man kan jo sige, det kan jo godt være, at han har pumpet på steroider dengang. Jeg tror det ikke. Jeg tror, det der er overgået ham, det er præcis det, der kommer til at overgå os alle, hvis ikke andet. Det er, jeg tror, han døde af alderdom. Og simpelthen, det er jo dybt indlejret i vores humane genom fra det tidspunkt, at vi undfanges. Der er vores maksimale holdbarhedsdato i virkeligheden planlagt. For det er den pris, vi betaler igennem et helt liv for, at vores celler i virkeligheden kan regenerere og klare stress. Jeg prøver at gå herhen. Hvad hedder det? Men det, der sker, er, at vores organer selvfølgelig over tid jo bliver mindre og mindre velfungerende, og vi bliver mere og mere vulnerable over for udforkommende stress. Og kigger man på 80 år i Danmark, så kan man sige, at mortaliteten blandt dem i baggrundsbefolkningen, det er 10%. Kigger vi så på dem, der har været forbi et hospitalsafsnit, så stiger det faktisk til 40%. Og har de været forbi en intensiv afdeling, så er etårsmortaliteten altså op mod 70%. Man har lavet rigtig mange, rigtig gode, store, observationelle, prospektive studier, hvor man kigger på det her outcome for de her patienter. Og man kan se, at generelt er det sådan, at det differentieres lidt i, hvorfor kommer de på intensiv. Den øverste kurve her, det er patienter, der har været indlagt efter et elektivt kirurgisk forløb. Og det siger jo sig selv, det er en svært selekteret skare i forvejen. De klarer sig bedre end den næste kurve, de akutkirurgiske patienter, og til sidst de akutte medicinske patienter. Og der er lige blevet publiceret et studie, der kiggede på patienter, der blev indlagt med kardiogen chok, der var over 80 år. Etårsmortaliteten var, hold fast, 97%. Og det giver jo sådan lidt, altså skal man dø af alderdom på intensiv? Når vi også kigger på funktionsniveau, så ser vi de samme lidt dystre udsigter, at kigger man på opfølgningen efter et år på intensivpatienter, så kan man se, at de alle sammen taber funktionsniveau i særlig udtalt grad de ældre, og det persisterer også efter et år. Jeg er rigtig ked af, at den der ikke fungerer, men jeg håber, I holder ud. Hvis man samtidig også kigger på livskvalitet, så er det samme billede, vi ser, at de får et tab i livskvalitet, der ikke bare er efter intensivopholdet. Det er altså også en langvarig effekt, hvor man kigger på det, man sådan kan kalde en klinisk relevant forskel. Det er næsten 30%, der afrapporterer det efter et år. Så det stiller os jo i sådan lidt nogle etiske dilemmaer, og man kan også sige, at sundhedsøkonomerne kommer også efter os. Det her er et kanadisk studie, der kiggede på, hvad koster intensiv behandling til gamle patienter over 80 år. Både dem, der overlever, og dem, der ikke overlever. Og man kunne faktisk se, at de her, der ikke overlever, de andrager sig per patient en omkostning på ca. 26.000 euro. Og gang lige det op med, hvor mange vi står i en situation, hvor vi virkelig skal prioritere. I Danmark er vi begyndt ikke at ville tilbyde den her meget lovende behandling til spinal muskelatrofi til meget få patienter, fordi den er skide dyr, og det er ikke så veldokumenteret endnu. Men vi kaster rigtig mange penge efter vores intensivpatienter i den her aldersgruppe. Når man så kigger på, hvad er egentlig evidensen for det, vi gør med vores gamle patienter, når de er på intensiv, så kan man sige, at det er et af intensiv universets store sorte huller.
Fordi mange gange er de studier, der er lavet, randomiserede studier, der bliver de ældre ekskluderet, enten fordi de har haft noget komorbiditet, eller også på et alderskriterie. Der er nogle enkle, et enkelt, jeg bare vil nævne, det var et rigtig velplanlagt, godt, spændende studie, der kiggede på, hvad hvis man tilbyder geriatrisk rehabilitering efter intensiv. Problemet var dog, at det studie, de kom aldrig i mål. De kunne simpelthen ikke rekruttere patienter. Det var så synd. De afrapporterede det, de havde fundet, da de stoppede det, og kunne se, at der var en bedre funktionsscore efter 3 måneder, efter 6 måneder. Men altså, igen, de var ikke noget i mål, så det er ikke synderligt validt. Men vi skal bare vide, at der er altså ikke særlig meget evidens for det, vi gør. Så møder vi de her patienter, ikke? Og det er jo skidesvært, for de ligner jo alle sammen hinanden. Både dem, der dør, og dem, der ikke dør, når vi møder dem. Og så er det jo godt, at vi har gode mavefornemmelser, ikke? Eller har vi? For det er faktisk undersøgt, at kigger man på lægers mavefornemmelser og skøn med de her særlige patienter, så er der ikke en særlig god overensstemmelse mellem det, patienten har ønsket, og lægen tror, de ønsker, det outcome, patienterne har, og i virkeligheden forskellen mellem enkelte læger, hvad de egentlig skønner for vores patienter. Man har også kigget på de her plus 80-årige, hvor mange bliver egentlig spurgt. I Frankrig var det kun 13%, der blev spurgt, hvad vil I egentlig? Man lavede sådan nogle meget sjove simulationsstudier, hvor man satte nogle meget funktionelt afhængige patienter i nogle grupper, og nogle grupper af patienter, der havde det rigtig, rigtig godt over 80 år, og satte dem til at se nogle videoer af, hvad er det egentlig, vi tilbyder jer. Og man kunne bare se i den her lille studie, at dem, der efter de havde set videoen, var der flere, der ønskede invasiv behandling. Og man kunne se, at dem, der egentlig gerne ville have behandling, det var kun 43%, der frabad sig efterfølgende at få mekanisk ventilation, og en endnu større andel, der heller ikke ville gå igennem, hvis de skulle have dialysebehandling oveni. Og så vil jeg bare slå et slag for, at vi møder jo mange patienter med demens, men altså mild kognitive forstyrrelser. Det skal altså ikke gøre, at vi ikke spørger dem. De skal være svært demente eller have en værge eller lignende. Vi kan stadigvæk altid spørge patienterne, hvad vil I egentlig? For det viser sig, at de ofte ikke ønsker så invasiv terapi, som vi nogle gange tilbyder dem. Så igen tilbage til det der med at håndplukke. Vi kan også se, at vi ikke er særlig gode til helt at ramme plet i, hvem vi tager. Det her er et norsk studie, der kiggede på, jamen, hvordan går det patienter, der er kommet på intensiv? Hvordan er det gået dem, der blev afvist, fordi de var for gode, og dem, der var for dårlige? Det mest interessante, synes jeg, ved det her studie, det var faktisk, at dem, der var vurderet for gode til behandling, der var faktisk 35% af dem, der døde i den indeksindlæggelse. Det er værd med. Så er der nogen, der tænkte, jamen, så prøver vi bare at behandle alle. Så i den ene arm i deres studie, der behandlede de alle, tilbød intensiv terapi til alle, og de andre tilbød det, som det plejer. Og det, de fandt, det var, at der var absolut ingen forskel andet end udgifter. At der selvfølgelig var flere udgifter forbundet med det her med at tilbyde intensiv terapi til alle. Vi ved også, at vi er ikke særlig godt stillet med vores prognostiske modeller. De giver os nogle fornemmelser af, hvor sådan cirka risikoen for mortalitet af de her patienter ligger i, men vi ved, at de performer dårligere i de allerældste grupper. Vi ved dog, at hvis man kobler en funktionel score på, så har man i hvert fald nogle studier vist, at sådan noget som Apache-scoren faktisk kan performe lidt bedre. Og til sidst her vil jeg bare tale lidt om skrøbelighed, eller det, der hedder frailty. Og den bedste måde at forstå frailty på, det er i virkeligheden, hvordan man ikke skal forstå det. Fordi skrøbelighed er ikke alderdom, det er ikke komorbiditet, det er ikke handicap. Men det er derimod sådan en underliggende dysfunktion, der gør, at vi er mere udsat over for stressorer, udefra kommende stressorer. Og man har lavet en masse studier, hvor man kigger på, hvad er det egentlig, der sker. At man kan se, at der kommer nogle ubalancer i det hormonale system, i det inflammatoriske system, der gør i sidste ende, at de her patienter de er fejlernærede, de mister muskelkraft, muskelstyrke, og lige så stille, det der ofte sker, er, at de kommer ind i en ond cirkel, der går i en nedadgående spiral, i forhold til, at det her bliver værre og værre og værre, og de får altså sværere ved at komme sig. Helt kort, der er en masse skalaer, man kan måle det her på. Den her Clinical Frailty Score er blandt andet valideret i et intensivt studie.
rigtig, rigtig intuitivt nem at gå til. Der er sådan lidt tekst og nogle piktogrammer, hvor man kan adressere, hvor ligger de i deres frailty score. Og det, der bare er at sige, det er, at frailty mere end alder prædikterer outcomes. Det er set på mortalitet, det er set på funktionsevne efter en indlæggelse, og på, hvem der kommer på plejehjem efterfølgende. Så det er værd at have med. Og det er værd at have med, at jo mere frail man er, der er en dosis-respons-sammenhæng, jamen desto værre går det typisk patienterne. Så jeg vil slutte nu her. Vi står over for nogle store udfordringer. Der kommer 50% ældre i løbet af de næste 25 år. Men jeg vil håbe, at I vil gå hjem og tænke lidt på Charles, fordi jeg synes, Charles kunne lære os en masse gode ting. For det første i jeres personlige liv, kom i gang med at træne. Det giver et godt velvære. Det er jeres bedste bud for at få en god, aktiv alderdom. Men hvad han også lærte os, det er det her med, at der er altså ikke nogen mirakelkure for alderdom. Og når I møder de ældre patienter, den måde, vi må gå til dem, det er et samsurium af både at kigge på, hvad er det, de bliver indlagt med, hvad er deres fysiologiske score, hvad er deres skrøbelighed, hvad er deres funktionsniveau. Det er den måde, vi skal udvælge vores patienter. Og så vil jeg bare sige, kan man være for gammel til ITA? Nej, men man kan måske være for frail til intensiv. Tak.